Hej alle sammen og velkommen til den video her. I dag bliver Emily 12 år gammel. Det er helt vanvittigt, hun bliver 12 år gammel, mand. Hvad? Ja. Ja. Og hun har bestilt mad i dag. Hvad har du bestilt? Pollux kagemand. Så vi skal have Pollux-mand i dag. Hvorfor siger I Pollux kagemand? Det er det Det er samme. jo ikke en kage. Det er en Pollux-mand. Det var svært at forklare dem. Ja. Det er en Pollux-mand, skat. Det er jo det samme. Ja, det kan Nå, godt sige det lige samme. meget. Men der er bare ikke kage i det. Så Jo. vi kan godt kalde det en Pollux-kagemand, bare uden Det er kage. en brunsviger. Og en brunsviger, okay. Lige er det en brunsviger. Jamen, den har Hvad fanden kan det lige en brunsviger, når der er pålæg og brød? Den har en kage med pålæg. Ja. brunsvigerform. Den har en brunsvigerform. Hende har også været det hele derude. Dino! En skid, mand. Med den. Ja, det er godt. Og så har du fået gave. Hvad har du fået gave? Penge. Og gavekort. Og gavekort. Og gavekort. Og gavekort. Ja. Og en bog. Ja. Og balsam. Og balsam. Og shampoo. Ja. Og en biograf 2. Men det var også derfor, jeg sagde gavekort. For det var gavekort ind til biografen. Nå, ja. Så du har fået penge af mig og Maria. 1000 kroner. Fik et gavekort også til Kids Cool Shop på 200. Og så har du fået ud fra middag Og Aalborg. Aalborg på hvad? 300 og normal på. 200. Og så den der biograftur. Ikke gavekort til biograftur for 2. Jo. Og så fik du en bog. Den der, hvad hedder Maja det? Mille. Maja Mille bog, hun har ønsket sig. Balsam. Og balsam og shampoo. Ikke? Var ikke det, du fik? Jo. Jo. Ja. Og så kommer farmor og farfar. Ja, du har også lige fået en lille gave til Timo. Det der kort, der han har lavet til. Ja. Og så kommer farmor og farfar også og spiser. Og så får du selvfølgelig også gave der. Det ved hvad du får af farfar. Penge. Ja, det ved hvad du får af farmor. Penge. Ja, selvfølgelig. Så hun får i hvert fald nok med penge i dag. Det er også dejligt. Det er dejligt at få penge, skat, hva'? Hvad er nu det, du har fået for der? Det er sådan. Så nu har de dækket bord her. Og så var ikke sindssygt over Der er også flag. halv times tid. Ja, de er også pyntet op med flag og det hele. De er simpelthen så effektive, skat. Ja, Vi kan det der. ja, det kan I da. Så det en halv hele? times tid, så kører vi ned efter Pollux-mand. Og så en cirka halvanden times tid, så kommer farmor og farfar deromkring. Hvad er klokken? Han er 50. Du har da fået mere gaver. Det. Hvad sendte du til mig i morges? Eller hvad har du lagt på din story i morges? Har du fået af Jeg har fået af Sejer og Ida? Sejer og Ida. Ja, hvad fik du? Jeg fik Kindervæg. Med Stranger Things. Det var vigtigt. Ja, det var meget vigtigt, ja. Ellers så gad jeg ikke have det. Nej, Nå, det vidste jeg godt. hold op. Og så har jeg fået sådan en pose med alt muligt. Ja. Så, Så du har pænt gjort af hendes veninder og give hende det, synes jeg nu. Jeg synes, det var flot gjort af dem. ja, det var det også. Så ja, det var lige, hvad hun har fået indtil videre, men vi viser selvfølgelig også senere, når hun får farmor og farfar, de kommer og sådan nogle ting. Men så vil vi snart hente Pollux-mand. Jamen. Ja, det skal nok komme. Så fik mig og Emily skulle også hente Pollux-manden. Og lad os se, hvor lækker den ser ud. Steg, roast beef, hamburg, rullepøls, æg, rejer og fiskefilet. Siger jeg bare. Og så kan I se herinde, der er de gået og pyntet op herinde. Så det ser bare så godt ud til, når vi får gæster. Hvad, Timo? Har de været gode? De var så gode, skat. Så nu venter vi bare på, at farmor og farfar kommer. Så vi kan få noget at spise. Er du sulten? Er du sulten? Er du? Du er altid sulten. Balloner, det hele. Tillykke. Og far får en ny bil. Ja, du har fået en ny bil. Men far, hvor din anden bil, den er. Den har jeg taget væk i dag. Den kørte jeg væk, da jeg havde fri. Så du har fri. Ja. Men så kigger jeg. Dino. Misha. Ja. Der er fødselsdagsflag overalt. Og balloner og det hele. Så nu må vi vente på, at gæsterne kommer. Ja. Lykke med fødselsdagen. Tak, farfar. Det ser godt ud, det der, hva'? Ja. Den med Pollux, mand. Tak. Du så til helt hvor mange det er. Jeg ved heller ikke, hvor mange der er. Det tog bare helt i dårerne, og så kom i kursen.
Så er nogen til spargrisen. Ja. Ja. Tak, pappa. Nu får du på kage i livet, kan jeg sige. Nej. Ikke kage. Jo, men det har hun sgu ikke fået. Det er godt. Det har hun sgu da selv været op og hente op i bageren. Kunne du ikke dyre dig, hva'? Hun er alene hjemme jo. Så skriver hun er alene hjemme, mens vi henter børnene. De andre, så lige pludselig skriver hun, jeg var lige til bageren. Jamen, det var fordi, du sagde... Så mødte vi hende på vej hjem. Så dyttede jeg heroppe for enden. Så løb hun, at hun kunne hjem, fordi vi skulle se, hvad kager hun har købt. Ja, Emily, hun har købt kage. En drøm, en jordbærdrøm. Og så en gulerodskage. Det er lækkert. Ja, så nu mangler vi bare farmor kommer. Jeg fik også. Nu er det utroligt, som den kan slå en hale på kæle, eller? Hvad får du så? Det godt. 300 kroner. Flere monies. Hvad så skal det? Smager det godt? Er den godt med? Det har du ventet lang tid på at få igen, eller hvad? Det er sådan en måned eller sådan noget. Det er det hele værd. Hvad vil du have? Ja, citron. Nu kan jeg lige snakke der. Jamen, det smager godt. Smager godt, sgu. Det var godt. Og hoved ind over tallerkenen. Men det var hvad vi lige før. Nu skal I høre her. Nu hører vi Michael Havsted. Ikke også? Så synes jeg, at mor hun lige skal fortælle jer noget her. Det kan være, at vi har en lille mere overraskelse til jer. Kun til Emily eller hvad? Ej, der er du også med i, vil jeg sige. Koncert i næste måned. Nej. Næste måned igen. Næste måned igen. Marts. Nå, det er marts. Ja. Vi tager til... Ja, men vi har bestilt billetter til Michael Havsted-koncert over i Aalborg. Hvis I vil med. Til mig og Emily. Ellers så tager mig og far bare afsted. Ja. Til mig og Emily. Ja, Kun til dem. Jeg skal. det er inde på skroen. Det var den der papir, du fik med hans autograf på. Der hvor der står alle hans koncerter her i år. Der holder han jo ind over i Aalborg. Så der har vi bestilt billetter til. Så må I godt sige, Så vi skal til koncert Ja, igen. igen. Var du med, Kira? Så er jeg heldig, vi bestilte en billet til dig også jo. Tak, far. Tak, far. Velbekomme. Ikke den 3. marts. Tusind tak for. Ja, du er Sjette marts. Det er en lørdag. Ja, nu var det også. Det er en lørdag, ikke? Jeg kigger lidt. Den 7. 7. marts, ja. 7. Lørdag den 7. marts. Og det er allerede, og Emily, det er tidligere på dagen, hvis man siger sådan, det er klokken 12. Det er til middag. Du ved, hvor vi var deroppe til sidste koncert, det var klokken 3 først, var ikke det eller sådan noget? Jo. men det er julen. Lørdag. Hvor skal de? Hvad skal de andre så? Sikkert hjem. Men du kan huske på aftensmad. Ja, nu er det helt stort højdepunkt, du kommer til, eller hvad? Ja, der er kav. Kav. Der er kav. Skal du også have kav? Ja. Ja. Men så skal vi så synge fødselsdagssang for dem. Ja. Skal vi det? Nej. Vi vil jo gerne have det, skal jeg. Jeg er bare bedre. Ja, det vil Emily gerne have. Er det Emilys fødselsdag? Hurra, hurra, hurra! Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kager til. Tillykke med fødselsdagen, skat! Jeg kan fortsætte. Ej, det er vist rigeligt. Hvad? Ej, vi får alle vores gaver. Ja, Emil har fået alle hendes gaver, skat. Af hvem?
Nej, hold da op. Hun har fået penge af os, og gavekort af os, og fået penge af farmor og farfar, og fået nogle flere gavekort af Mette og sådan noget jo. Hvor mange penge fik Og så har hun fået af Saja og Ida også, der har hun fået noget kinderæg og noget. Vent for meget i alt. 1000 kroner i alt har hun fået, og så har hun fået 300, og så... 88. Okay. Jeg talte. Nå, jeg har tal. Det må være herfra, for den skal. Og så har du fået gavekort for hvad? 2, 4, 6, Det 700. var meget godt, så kan du så ikke lige skære et stykke af den anden Oh til my mig. god, Ja, men jeg far. vil gerne have brugt den anden gang. Altså. Ej, 700. Ikke. Så gik gæsterne hjem, og nu er dagen snart ved at være overvej med det. Ja. Og jeg fik da spist noget kav, og pålægsmand, så lidt der tilbage af pålægsmanden. Der er lige, så hun lige kan få en lille skive med på madpakke i morgen. Og ellers haft en god dagskat. Yes. Ja, og fået nogle gode gaver og alt muligt. Ja. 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 Så nu er der i hvert fald monies, så du selv kan købe noget, og en masse gavekort, så du også selv kan Ja. købe noget for det. Så det er jo bare fint. Ja. Så, men det var Emilys 12-års fødselsdag. Så tusind tak fordi I så med den video her, og husk, hvis I ikke har gjort det nu, så gå ned og tryk på subscribe-knappen og ringklokken, så I får besked hver gang vi laver en ny video, for det gør vi jo hver eneste søndag. Så vi ses alle sammen. Hej!